Hej alle sammen. Det her det er den første af forhåbentlig en lang række videoer, som vi vil prøve at lægge ud her nede fra CrossFit Aalborg. Det skal være en måde, hvorpå vi kan komme ud til jer medlemmer, også jer der ikke er medlemmer, sådan så vi kan, det gør det nemmere for os at komme ud til jer og vise, hvad der foregår hernede, vise nye tiltag, nye maskiner, hvad det måtte være. Til jer der ikke kender mig, så hedder jeg Mads, og jeg er træner hernede i CrossFit Aalborg. Udover det, så hjælper jeg vores to dejlige chefer med at være lidt en alt mulig mand og få hjulene til at køre rundt. Som sagt, så skal det her være en måde at vise, hvad der foregår hernede i CrossFit Aalborg. Og vi vil prøve at lægge videoer op sådan relativt ofte af alle mulige forskellige ting. Som noget af det første, så kan jeg sige, at på lørdag, der er der den her konkurrence hernede, Fødselsdags Challenge, hvor vi fejrer vores 6-års fødselsdag. Og udover det, jamen, så er der den her konkurrence, hvor der vil være en masse fede medlemmer og dygtige atleter, som vil konkurrere for at vinde det her Fødselsdags Challenge. Og udover det, så er der nogle fede præmier. Og også bare god stemning og fedt miljø at være i. Så tag og kom herned, hvis I ikke allerede havde tænkt jer at gøre det i forvejen. Så tag og kom ned til jeres kæreste eller veninde eller ven eller barn i hånden og kom ned og tjek det ud. Udover det, så må I meget gerne skrive ned i kommentarfeltet her, hvis I har nogle idéer eller forslag til, hvad vi kan tage op i sådan en video her. Det kunne være et interview med et eller andet spændende medlem. Det kunne være et interview med Claus Ukkerhøj, som jeg har i tankerne. Claus, det ved du ikke endnu, men det kommer til at ske. Han har jo lige været til Regionals, vores CrossFit EM. Og det kunne være meget spændende for jer at høre hans erfaringer med det. Det kunne også være en gennemgang af det her nye kabeltårn, som vi har fået, som mange af jer har stået og kigget på og ikke anet rigtigt, hvordan I skal angribe det. Det kunne være alle mulige andre ting. Hvis I har nogle idéer til, hvad vi skal tage op i de her videoer, så tag og skriv en kommentar hernede, så prøver vi at få det ordnet. Ellers så glæder jeg mig til at se jer derude. I må meget gerne synes godt om, eventuelt dele, og så vi kan komme ud til så mange mennesker som overhovedet muligt med det her dejlige CrossFit-budskab. Vi ses derude. Glæder mig til at se jer. Hej. Nedlemmer. Også jeg vise nye tiltag. Nedlemmer. Også jeg vise nye tiltag. Vores